kan... Hej alle sammen. Hej! Det var ikke mig. Vi har en gæst med. Ham der. Ham der er den dumme, som tror, jeg kan lide ham. Det kan du også. Det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg. Jeg tænker, hvis min mor sender på YouTube. Jeg får en masse fans. Min mor har set... Jeg vil ved på, hvis der kommer 1 million hits, ikke? Så er det på grund af ham der. Ja. Det er fordi han tror, han er Du ved godt, sidder fast. Du ved godt, min mor har set den første video, ikke også? Det kan godt være, hun ser den her også. Det gør det. Hallo, Jasmin, det hele skal ikke handle om dig. Jo. Det var sjovt at sidde Du fast. ved hele verden, at hun hedder Jasmin. Ja, det vidste jeg også i Det har forvejen. de altså vidst fra starten af. Jasmin Laura Hylland. Nå, altså det er alle. Du kan faktisk godt lide Fans. kage. Jeg ved ikke, om der er så mange. Jeg ved ikke, om der er så mange fans. Men vi kan godt lide kage. Men det bliver der. I love cake. Ja, Og Justin Bieber. Vi skal også lægge det ud på Facebook, fordi så bliver vi mange bare. Nej, fordi du ved... Hallo. Nej, fordi at du ved godt, min mor hun siger det. Jeg kunne have sagt, at jeg godt kan lide det. Det kan jeg ikke. Det kan jeg. Hej. Jeg sidder først igen. Hvorfor skal hun så? Ja, og jeg tror, vi siger farvel nu, fordi det her det bliver alt for akavet. Og så laver vi en ny snart. Nej. Ja, som kommer ud lige om lidt. Shine. Shine like diamonds in the sky. Det skal jeg også.